Jeg vil meget gerne invitere dig til at sidde lidt her sammen med mig. Virkelig bare være med det, der er lige nu. Uden behov for at modulere din oplevelse. I stedet for, så kan du blive rigtig nysgerrig på din oplevelse. Fordi når vi er nysgerrige på, hvad noget er, så er det ikke længere, fordi vi prøver at ændre på det, så prøver vi at se det for, hvad det er. Hvis der kommer alle mulige tanker i dig nu, med at du ikke ved, hvad du skal gøre, eller der måske rumsterer alt muligt, tankemæssigt, følelsesmæssigt. Måske føler du dig meget identificeret med sanserne, med kroppens tilstedeværelse, og alt det, det er nøjagtigt, som det skal være. Fordi faktisk, når der er alle de her ting, der rumsterer i os, og vi er i stand til også at blive nysgerrige på dem. Blive nysgerrige på helheden af vores oplevelse, uanset hvilken form eller karakter den tager. Så er der en åbning. Til en rummelighed i dig. Så faktisk, så er det slet ikke noget problem. Hvis der er en masse ting i dig. Hvis du ikke tror, du ved helt, hvad du skal gøre, eller fordi når du kan møde dig selv på den måde, og tillade alting at være, som det er, så tilgår du også hele din oplevelse med en stor kærlighed. Fordi så forsøger du ikke længere at komme væk fra noget. Og hvis du kender til sådan en kinesisk fingerfælde, hvor man sætter to fingre ind i sådan en rør. At så jo mere man prøver at hive fingrene fra hinanden, jo mere strammer den rundt om fingrene, jo sværere er det at få fingrene ud. Men når man samler fingrene og lader dem mødes, at så slipper røret, og så kan man let trække fingrene ud. At på samme måde, når vi møder vores oplevelse, i stedet for at prøve at skubbe det væk. At så slipper det. Så slipper spændingerne. Og det er ikke fordi, at vi tilgår det med intentionen om at slippe noget. Vi tilgår det med nysgerrighed, for at se, hvad det er.
det lyd behøver ikke slippe på noget, som det ikke er klar til at slippe på. Så bare sidde her og mærke ind i, hvad der er lige her. For der er ikke noget, du kan gøre forkert. Man kan samtidig sige, at hele ideen om at forsøge at gøre det rigtigt, eller knække koden, eller finde ind til et eller andet, at det er også overflødigt. Prøv at lægge mærke til, at kroppen håndterer sig selv. Alle de biologiske processer, der foregår i dig. Den gennemstrømning af liv, det er ikke noget, du skal gøre. Det er ikke noget, du modulerer, så at sige. Og på samme måde lægge mærke til, at helt uprovokeret, så opstår der tanker, følelser i dig. Det er ikke fordi, at du går ind og vælger, hvad der skal opstå, og hvornår det er klar til at forlade videre og gå. Det er livets bølger. Det er ligesom vinden, der blæser, suser forbi. Og vi kan være nærværende i den her vind, i den her strøm. Og jo mere centreret i det nærvær, vi finder os selv, jo mere finder vi os frem til, at der er et element af os, mere dybereliggende aspekt, som ikke berøres af den her aktivitet, som er rodfæstet i væren. Hvis du lige nu sidder og er lidt frustreret over, at det ikke helt giver mening, og at du stadig ikke ved, hvordan du skal finde ind på den måde, så sid med det. Læg mærke til det også. Fordi du kan egentlig anskue det sådan, at lad os sige, der opstår tanke A, som du forbinder med en ubehagelig tanke. Og så opstår tanke B bagefter, der siger, jeg kunne godt tænke mig at slippe af med tanke A.
at allerede når du er bevidst om tanke B, så har tanke A allerede forladt dig. Så det er ikke så spændende at give for meget opmærksomhed til, hvad tankerne siger, fordi at de strømmer bare igennem. Prøv at lægge mærke til det rum, der er mellem tanker. Og samtidig også den rummelighed, der er, mens tankerne udfolder sig. Og når du kan se det her space, hvor i tankerne opstår, så kan du også se, at der er faktisk ikke nogen forskel på den rummelighed, hvor der ikke er tanker, og den rummelighed, hvor i tankerne opstår. Du er ligesom det medie, hvor i tankerne opstår, og hvor de forgår. Og sådan er det med alle elementer af vores oplevelse. Der er ikke noget, vi kan separere fra os selv på den måde. Fordi alle elementer af din oplevelse, de indtræder i din bevidsthed. Og det eneste, du ved om din oplevelse lige nu, det er, at du er bevidst om den. Og den bevidsthed, der er klar over verden, der ser verden og kroppen og sindet, det er den samme bevidsthed, som du er. Så faktisk betyder det, at uanset hvor meget der måtte rumstere dig, uanset hvor mange tanker, følelser og aktiviteter, der foregår og strømmer igennem dig, at så forbliver du det samme. Bevidstheden ændrer sig ikke. I en verden af konstant ændring, hvor du ikke kan finde en eneste ting, der ikke er en anden proces af transformation eller forfald, at så er der alligevel noget, dig, som ikke er i proces, som ikke ændrer sig, som netop er konstant. For du kan prøve at kigge tilbage til da du var 5 år, hvis du kan huske, at du var 5 år, eller 10 år, eller 15 år. Husk tilbage på den her tid og se det for dig selv. Luk øjnene. Og se igennem dine øjne som 5, 10 eller 15-årige i første persons perspektiv og indse, at dengang var du også bevidst. Dengang var du også til stede. Dengang var der også en oplevelse af at eksistere, som der er lige nu. Det er ikke fordi, at raffineringen af sindet igennem spirituel udvikling og praksis, at det gør os mere eller mindre bevidste. Bevidsthed er lige med eksistens. Og hvis jeg spørger dig, meget simpelt spørgsmål. Eksisterer du? Så håber jeg ikke, der er en eneste, der svarer nej til det spørgsmål.
Fordi for at kunne svare nej, så er du nødt til først at være der til at kunne svare. Så det vil være selvmodsigende. Det primære faktum af vores oplevelse, det er, at vi er til stede. Prøv at lægge mærke til lige nu, at du ved, at du er bevidst. Du ved, at du eksisterer. Så forbliv der. Forbliv, hvad du er. For du kan godt blive i visheden om, at du eksisterer. Og samtidig ikke blive medrevet af alt det, der sker inde i dig. Nu så jeg en video her i går, som handlede om de 9-dimensionelle planer. Og i spirituelle communities kreds, der er det meget normalt, at folk snakker om at transcendere eller oprejse til en højere dimension. Og lige for tiden der er det meget den 5. dimension, der er talt om. Men spørgsmålet er, om det ikke bare er en evig progression mod yderligere og yderligere raffinering af os selv, som begrænsede væsener. Hvad leder det dybest set til? Fordi det vi søger, det er helhed. Vi søger tilbage til det, vi oprindeligt er. Men det er ikke fordi, at vi ikke er det, vi oprindeligt er. Det er faktisk lige meget, om du er i den 3., 5. eller 9. dimension. Så eksisterer du hele vejen igennem alle lag af oplevelse. Så måske skulle vi i stedet for kigge på, hvad er det her dimensionsløse væsen, væren, som vi er. Fordi du kan faktisk se hele livet, ikke som om det har 3 dimensioner, men som om det er 0 dimensioner. Som om, at det bare er et enkelt punkt. En helhed. Mange gange så er målet i meditation den her single pointed mind, altså sindets fokus på et objekt. Men når vi har fuld fokus på et objekt, så er det også på tide, at vi giver slip det objekt på den ene dimension, der er tilbage. Så
det der står tilbage, det er os i vores renhed. Det er dig i din helhed. Og så er der ikke længere tale om dimensioner og lag. Fordi du står ikke uden for noget. Der er ikke noget, der er adskilt fra dig. Så er lyd og hele oplevelsen fuldstændig sammensmeltet med det, som du er, fordi at du gennemskinner hele din oplevelse, du gennemskinner alt i verden. Og så bliver det tydeligt, at der ikke er andet end dig. Jeg ville ønske, at jeg kunne finde flere ord, men for at være helt ærlig, så så ved jeg virkelig ikke, hvad jeg mere kan sige. Så vil jeg fortælle dig, at livet er med dig. Der er fuld opbakning hele vejen igennem. Selv i de allerhårdeste momenter af dit liv. Der, hvor du bliver prøvet til dit yderste. Der er du holdt om. Der er du støttet. Og der er du stadigvæk altid komplet og badet i kærlighed. Du er så velsignet. Og det, jeg tror virkelig, at mange gange, så er det bedste, vi kan gøre, det er at have tillid og stole på, at livet det er for vores bedste. At alt det, der sker i dit liv, at det er for dit bedste. Og der er en mening i det hele. Fordi når vi tillader os selv at være i den her accept, så får vi pludselig muligheden for at rumme meget mere af os selv som mennesker. Så møder vi pludselig andre og verden med den her rummelighed, med den her tillid, med det her nærvær, som du er allerede.
du er ikke det, der bliver slynget rundt af livet. Du er ikke det, der er offer for dine omstændigheder. Der er så meget kærlighed til dig lige her, fuld opbakning, fuld tillid. Uanset hvor du befinder dig i din rejse, så ved jeg, at du er nøjagtig der, hvor du skal være. Tak for nu. Og tak dig selv. For at sidde med dig selv, være med dig selv.